sgu ikke særlig godt. Hvorfor får der sukkerklumper i? Kommer en lille smule. Man kan ikke se glasset på. Masser. Så skal den være der. Så der. Bum. Helt tæt. Så, er det ikke helt tæt? Hvor du kommer? Er du sindssygt, der kommer meget gas? Yes! En gas! Hvad er det? Det er en lidt airbag zone i den, der skal sidste. Ja, det skal lige nu. Det er en airbag. Det er meget langsom airbag. Der sker noget her. Det kunne sgu være surt. Bang! Aerobag. Aerobag. Airbag fra Nordsjælland. Det er masser af tid, så fyldt med vand. Det er en kæmpe stor type. Nej, den er jo ikke tæt. Nej. Hvor? Der kommer sindssygt meget gasudvikling. Jeg kan ikke forstå, at posen ikke bliver blæst mere op. Der er modstand inde i den der pose. Jeg kan ikke forstå, hvor der er hul inde der. Burde ikke være hul, det skulle da helt tæt. Et eller andet sted må der være hul, kan man sige. Du kan prøve at klemme, og så prøve at klemme. Ja, prøv at klemme. Der skal man jo klemme noget ind. Man kan prøve at tage. Kan du ikke lige tage og rulle noget tape ud? Ja, rundt om kolben der, så vi får det helt tæt på. Nu siger det bang. Så kan vi prøve at se det. Det kunne ikke være sjovt. Bam! Der var en, der havde optaget lyden på en af de tidligere forsøg. Og spillet. Så er jernmand over en kæmpe kødstump over. Sådan der. Ligesom i Ulfenstein. Ja, Jacob, kan du få den der kolbe ren igen? Ah, den har jeg nok ikke så godt. Den brænder bare stadig. Burde ikke rammer det der is der. Det lugter af løg. Okay, man skulle bruge den klub næste gang, det kunne være ret smart, ikke? Jo. Au, ja. Ja, brug et kondom. Ja, det er temmelig praktisk, havde det. Jo. Og så sige, nej, det ved jeg ikke. Jeg vil bare gå længere ned. Det er godt nok en kyllingepind, du har lavet det. Det er rigtig. Ja, det er det. It's a big stick. Jeg kan ikke på det virker det her, men lad os prøve at se. Oh my god! Nej, det er film! Holy shit, jeg fik det på film, mand. Og ned til støv nederst. Projekt er støv Det var ikke helt meningen.